Her starter vi med at se en sø, som han har anlagt. Her ser vi nogle heste. Deres funktion vil jeg komme ind på senere. Her ser vi en bisonokse. Dens vil jeg komme ind på senere. Her ser vi køer. Her ser vi vildsvin. Her ser vi geder. Det er alle sammen dyr, han har i naturområdet. Kravlund var en udslidt og tilgroet mose. Martin, som er styrmand ved Kravlund Mose, har givet den liv tilbage. Han har nemlig givet stedet nye levesteder til padder og planter, insekter og fugle. Martin har reddet mosen helt selv, eller han er jo styrmand, men han har fået hjælp af naboer, kommunen og den danske naturfond. Formålet med projektet i Kravlund er at skabe store lyse, åbne områder, samt at øge bestanden af en sjælden sommerfuglart, mosedøje og moseplanten ortodral ulvefod, samt at skabe bedre levesteder for fugle og padder og de krybdyr, som de laver en del spændende arter af mosen, som planter, ortodral ulvefod, femartet ulvefod, klokkeensin, rundbladet soldug, loppestar, solgræshoppe og den førnævnte sommerfugleart, moserarendøje. Af fugleliv er der f.eks. trane, engpiber, vedrørende padder er der stor vandsalamander og spidsnude. Det står dårligt til med biodiversiteten i Danmark og i resten af verden. Da naturen mister dyr- og plantearter i en fortsat rasende fart. For at rette op på det er der brug for store arealer, med henblik på at lave disse om til naturarealer. På de store arealer er det en god idé at lukke masser af vilde bisonokser, vilde heste og vildsvin. Det med at lukke store dyr ud i området er noget Martin har taget til sig. Da de førnævnte dyr alle sammen befinder sig i Kravlunds naturområde. De store pattedyr er med til at skabe grundlag for en sundere biodiversitet, da de f.eks. tiltrækker biller, fluer, som er gode for blomster. Det følgende citat er et udsnit fra teksten af, vi skulle uddrage, og det blev fortalt af Jens Christian Svending. Flere store dyr i naturen er i sig selv øget biodiversitet, men de store dyr er også nøglearter for den øvrige biodiversitet, fordi de skaber nogle rammer, som andre dyr, planter og svampe kan trives i. De store dyr kan det ikke undværes, hvis vi reelt skal forbedre forholdene til biodiversiteten. Hvis vi skal øge biodiversiteten, så i Danmark er vi nødt til at hjælpe tingene i gang. Og ikke mindst de store dyr på vej. De store dyr, så bisoner og heste, kan jo ikke vandre frit fra det europæiske landskab, og så til de danske veje og marker og sådan noget. De skal også indhegnes, hvis de kommer ud på vejen, så det er farligt, hvis man kommer ud på vejen. Naturen mister dens biodiversitet, og det skyldes, at naturarealer bliver brugt intensivt til andre formål, f.eks. byggerier og marker til landbruget. Marker i landbruget, der putter man simpelthen afgrød på majs, og så sprøjter du ukrudt og sådan nogle ting væk. Og det gør, at du planter den på meget homogen, meget ens, og det gør, at der ikke er mange arter, der kan leve der. I Danmark har vi jo simpelthen mange skove, men skovene i Danmark, de er meget velplejede. Og det gør også, at vi laver stier, vi hakker træer, vi planter buske, hakker dem fra og fjerner ting, for sådan, at vi mennesker også kan bevæge sig godt i skovene. Hvis vi fx kigger på Ecuador, der er lidt meget op i, at naturen skal være sig selv. Altså deres biodiversitet er meget større. De har selvfølgelig også et andet klima, så de har nogle dyr, som bedre kan leve i de klimaer, men i Danmark har vi mange insekter, som bedre lever i vores klima. Og nu vil jeg så gerne snakke lidt om pattedyr, de store pattedyr, som kan være gunstige for naturområder. Jeg vil starte med at snakke lidt om bisonoksen. Bisonoksen er god at have i naturen, da de afbrækker træer og æder buske. Vil føre til forskellige benefitte ting for forskellige arter af planter, insekter osv. Bisonoksen spreder siden også planter rundt i naturen. Hvis du tager et kæmpe naturområde, så bisonoksen spiser her, og så skider den derhen, og så med frøerne og spytter og sådan nogle ting der. Heste er gode til at græsse på de grove græsse, som de andre dyr ikke rigtig vil have. Vi har også elgen. Elgen den er god, da den spiser det, som hesten og bisonoksen ikke spiser. Elgen spiser primært blade, kviste og bark på træerne. Vi har også vildsvinet. Vildsvinet er god at have i naturområdet, men den er ikke så velkommen i Danmark på baggrund af frygten for svinepest og andre sygdomme, som de kan medføre. Vildsvin roder i jorden, hvilket er gavnligt for insekter og planter. Vedrørende planter fandt vi blandt andet den her. Det er soldug, og det er en kødædende plante, den spiser fluer.